Der blev sat fokus på bæredygtighed inden for fødevareproduktion, da Aalborg Universitets nye afdeling i København den 16. februar dannede rammerne for arrangementet Changing the Way We Eat. En af dem, der havde valgt at bruge sin lørdag aften på universitetet, var Emil Lund fra København. Jeg glæder mig til at være sammen med en masse mennesker og få noget god æblemost fra Bornholm og et par gode øl op på Nordsjælland og spise lidt tærte og de andre gode ting, der er bragt med. Og så samtidig kunne hygge og stille og roligt få en god oplevelse eller få noget viden. Det er studerende fra universitetet, der i samarbejde med Fødevarefællesskabet og Slow Food Copenhagen står for arrangementet. Det, der sker her i aften, det er, at vi har en masse TED-talks fra New York, der fortæller om lokale fødevarer ud fra en amerikansk kontekst. Så har vi en pause nu her, hvor folk har fået mulighed for at spise lidt sammen, og det er jo altid en god anledning til at tale sammen også. Og når man nu har siddet og hørt de her inspirerende oplæg fra New York, så er der jo en hel masse at tale om. På Aalborg Universitet ser man mange fordele ved, at der bliver afholdt denne type events. Jeg synes, det er en fantastisk god idé at afholde det her på Aalborg Universitet. Altså, det der er af muligheder sådan et sted her ved at tilbyde faciliteterne, er en ting. Men noget andet er jo det, at det bringer folk sammen. Det bringer vores studerende sammen med en række andre grupper i samfundet, som er interesseret i det her felt. Og det synes jeg er et stort plus.